Er du assistent? Jeg tror også, vi sparer sammen på syre. Jeg kan se håret, der sendt til vask. Kan det stå her, uden der sker noget? Det går ikke. Jeg har også betalt alle mine terminer. Har bil og båd og hus, og et liv i sus og dus. Men det kan så ikke bruges i hus. Plus er noget med nogen, der går og har det rigtig skidt. Jeg bliver opgivet 16 timer dagligt i gennemsnit. Det er over et snart og ved skal du huske. Jeg siger til at sænge. Man skal lægge sig med den rigtige ende opad på briksen. When Long John's on his ice, doctor, the kid. Don't worry, baby, come back and see. Oh, Long John. Og så er der den sorte side, som er klar til en begravelse i år. Tak. Det er alle resten her. Your daddy was a loving man, he through and through. You're your daddy's daughter, what he had it been, you got it. Det er der i hvert fald en, der er her.